Så er vi tilbage for Bolig, Mad og Designmessen. Luxustryk havde 3 rigtig gode dage med rigtig mange positive besøgende på vores stand. Vi valgte at lave et lotteri, hvor folk havde chancen for at vinde en af vores 3 flotte præmier. Og vi har haft rigtig stor deltagelse. Så vi vil godt have lov til at trække 3 heldige vinder nu. Og den første, der er hovedpræmien, bliver en Jette Knudsen. Og du har vundet, Jette, en plexiglas-tavle eller anden tavle efter eget ønske med eget motiv. Og den næste, det bliver en Lis Hedeby. Og Lis, du har vundet en glasblok med en motiv, også efter eget ønske. Og så skal vi have den sidste. Den kommer her. Det bliver en Daniel Hansen, som der har vundet en julekugle med motiv. Vi vil godt have lov til at sige tak for den store interesse for vores udstilling og vores flotte produkter, som vi selv følte, vi udstillede. I hvert fald også en stor tak for interessen, teknikken bag osv. og alle de positive spørgsmål, der blev stillet. Tak for deltagelsen. Luxustryk vil meget gerne have lov til at invitere dig en tur forbi vores Facebook-side. På Facebook der har vi løbende opdateringer, produktnyheder, flotte motiver, inspiration til indretning osv. Vi håber, I vil finde rigtig mange flotte ting der, ting som jeg også kunne tænke jer at dele med jeres venner. Derudover besøg os venligst på vores hjemmeside luxustryk.dk, hvor der er endnu større udvalg af flotte produkter. Vi ønsker alle en rigtig god jul.